Hej og velkommen til Wilhelmsen TV. Jeg hedder Christian. I dag får du en kort introduktion til de online kurser, vi tilbyder på Wilhelmsen TV. Lad mig lige starte med at præsentere mig selv. Jeg hedder Christian, og jeg har siden 99 har jeg designet hjemmesider. Og gennem årene har jeg skabt et sted mellem 300 og 400 hjemmesider for både kunder og for mig selv. Denne erfaring har givet mig omfattende viden inden for digital markedsføring, webdesign og forståelse for brugeradfærd. I de første 2 kurser, jeg er i færd med at udvikle, bliver du introduceret til digital markedsføring og til Zapier. Begge dele er meget interessant for din virksomhed, og det første kursus kommer til at hedde digital markedsføring for begyndere. Her tager jeg med på en rejse ind i den digitale verden. Her kommer du til at lære, hvordan man laver hjemmesider, og hvordan man skriver til det rigtige publikum, og hvordan du opbygger sociale medier, og hvordan du sender indhold ud, hvordan du optimerer din hjemmeside til SEO, og hvordan du laver annoncering på Facebook og Google. Det andet kursus, det fokuserer på Zapier, som er en kraftfuld platform, du kan bruge til at automatisere alle dine opgaver i dit firma. Her kan vi for eksempel komme ind på kundeservice, hvor du kan optimere din kundeservice næsten 80% hurtigere. Og du kan lave automatisering af udfyldning af dine filer, og du kan lave mange flere ting. Og det bliver rigtig spændende at lære, og jeg glæder mig til at tage al min viden, jeg har fået igennem årene, og lære dig, hvordan man bruger det. Tak for det, og vi ses.